Laminatgulve er konstrueret til at være hårde og modstandsdygtige og anses derfor for at være støjende. Men behøver det nødvendigvis at være sådan? Det mener Haro ikke. Med Silent CT fra Haro kan du vinke farvel til højlydt trampen, irriterende rumstøj, skramlen og klapren. Og ikke nok med det, så er verdens mest støjsvage laminatgulv også utrolig let at lægge. Hemmeligheden bag Silent CT's støjsvaghed hedder Haro Innovation ComforTec. De selvklæbende striber af syntetisk kautschuk uden opløsningsmidler på plankernes underside muliggør en komplet fiksering på undergulvet. Det er ganske enkelt. Af med folien, på med plankerne og tryk til. Du oplever resultatet, når den behagelige akustik giver dig følelsen af at gå på et fuldlimet gulv. I forhold til konventionelle laminatgulve reducerer Silent CT fra Haro rumstøj med 60%. Det gør det til verdens mest støjsvage laminatgulv. Takket være det perfekte træluk fra Tysklands førende parketspecialister er Silent CT også en fryd for øjet. Ilsk TTM.